Jeg observerer. Mm. Wow, det er træer højt. Ja. Nu er vi snart ved en ørken. Men vi skal stadigvæk finde en god grotte. Der plejer ikke at være så mange grotter i ørkener, gør der? Det ved jeg ikke. Hmm. Lad os gå over til det store bjerg. Der er et andet hul. Du er alt for hurtig, Emil. Vent. Eller ikke. Kom. Au. Hej. Au. Au, bag. Der er pumpkins. Ude i horisonten. Der skal vi hen. Så kan vi få Jack Jack-o'-lanterns. Så kan vi få masser af Jacks. Jack. Skal vi tage det her kul? Der er en grotte. Skal vi tage det her kul? En zombie. Nej, fuck det, vi har mega meget. Okay. Hey, der er også en grotte dernede. Ja. Hvad med den der zombie? Tror du ikke, det er en spawner? Hvad? Eller, wow. Tror du ikke, det er en spawner, Alexander, derhenne? Det ved jeg ikke, skal vi tjekke det ud? Ja, vi tjekker lige det ud først. Okay, lyt til zombien. Lyt til zombien. Han siger ikke noget lige nu. Nej. Zombie. Der var noget. Ja, jeg kan se noget. Jeg kan høre ham. Han er dernede. Ja, jeg kan se ham. Kom her. Kom her. Jeg er tæt på nu. Ja, det... Fuck. Meget gravel er der. Er det længere nedad eller opad nu? Det er herhen. Ja. Fuck, jeg havde gravel. Vi er tæt på nu. Vi er tæt på. Hey, der er jern. Hvorfor er det som om den bare bliver den samme længde? Som om den ikke flytter sig. Jeg er virkelig dårlig til at høre, hvor de er henne. Er de nede under mig? Men jeg kan heller ikke høre det, om de er Hvor er du henne? Se mig gennem muren. Ja. Jo, han var et eller andet sted. Det er mærkeligt, at vi ikke har ramt ind i hinandens ting endnu. Men nu er som om den længere væk. Hvorfor er det? Jeg ved ikke, hvor den er. Okay, skal vi trykke efter? Nej, vi trykker ikke efter, at vi finder den, Alexander. Ikke? Okay. Med viljestyrke kan vi gøre alt. Det er da du. Tæt på nu. Jeg mangler en pickaxe, når jeg har en til. Okay, det her han er. Wow, det er tæt på der. Hernede af. Wow, det er lige ved siden af mig her. Er det helt deroppe? Ja, prøv at komme herop. Jeg kan godt høre det. Det er mærkeligt, hvis det er en dungeon eller en grotte, så det er lige her. Nej, det er lige ovenover. Er det ovenover os? Jeg er tæt på nu. Wow. Hvor fanden er den, mand? Er det ovenover os? What the... I fail. Ej, det var ikke lige... Ej. What? Det var det her rum, den var inde i. Ej. Hvordan kan der være jord der? Ja, det forstår jeg heller ikke. Vent, er der græs, mener jeg? Ja, græs. Der må være et eller andet ved siden af, som får det til at komme. Fuck, hvor var det nederen. Prøv at se alt det, vi har udgravet. Bare for sådan en zombie.
Hvor var han ud? Her, tror jeg. Ja. Hvor? Nå, der. Jeg er også ned. Du gik ud af min udgang, jeg gik ud af din. Så går vi ned i den der. Der er lidt mere spændende. Ja. Dum. Der er en kræber. Pas. Ned i lageret med dig. Ja, kan du ikke lide? Hahaha. Jeg gør lige nej, det er lige meget. Så tror du ikke falder ned i det, hvad? Ja. Og så hopper jeg ned i det, eller sådan noget. Ej, var det det? Ej. For helvede. Hvorfor kan vi ikke finde nogle gode, ordentligt store grotter? Det ved jeg ikke. Sand. Altså. Nå, okay. Okay. Nu skal vi hen til pumpkinsene. Pumpkinsene. Ja, hjælper det en til at hakke sådan en med en økse? Det ved jeg ikke. Det prøver jeg. Det går federe, hvis det hjælper svær hugget med hurtigere. Og der er også nogen derhen. Du tager dem derhen ved grisen. Tager dem her. Wow, der er mange her. Det ser ikke ud til, at nogen af dem går forskel. Wow. Nej, der er ikke forskel. De tager alligevel ikke så lang tid at hakke. Nej. Solen er ved at gå ned. Nej, så skal vi ind i en grotte. Der er noget der. Ja. Hvorfor? Jeg smider lige nogle fjer og nogle string og sådan noget. Kan du ikke tage det, hvis du allerede har noget? Jo. Og noget gunpowder. Har du noget redstone? Ja. Okay, sådan der. Og det er sådan, at vi kan få stakkene store. Og her er også mossy cobblestone. Hvor er du henne? Ja. Der er også noget her. Der er 2 veje. Vi tager den her vej. Okay. Den er ikke... Okay. Den ser... bedre ud. Ja, jeg tror, at den stopper her. Det gør den. Det gør vi den her vej. Ej, kom nu. Ej. Nej. Skal vi sove så? What the fuck? What Det the lignede fuck? sten. Var det ikke sten? Lige pludselig bliver spawnet der bare sådan noget dirt. Ja, var det ikke? Det var sten, jeg hakkede, men der spawnede noget dirt lige efter, jeg hakkede det. Ja. Og så forsvandt det igen, sådan kort efter. Nå, så lad os lige... What the fuck? Så vi dækker bare lige det her til. Ja. Jeg kommer og hjælper. Gør det bare. Sådan der. Ja. Godnat. Og sov dårligt. Godnat. Godnat. Godmorgen. Godmorgen. Du glemte din seng. Nå ja. Du glemte lige at bære din seng på din ryg. Det... Ja. Den er værd noget. Ja. Ej, det er træls, den lille grotte. Det ligger dårligt. Jeg skal lige... Kan du ikke huske den der kæmpe støjen, kan du ikke huske den der kæmpe støjen, vi fandt sidste gang, vi var ude at udforske? Nej. Kan du ikke? Nej. Den, hvor du prøvede at finde tilbage af. Det er næsten en af de nyeste episoder. Wow, der er et stort hul der. Fuck, der er mange grotter dernede. Jeg lukker livet ind. Ja. Nu så folk IP, og der er ikke whitelist på, Emil. Nej, men de kan jo ikke komme ind alligevel. Nå jo. Det ville kun være et problem, hvis det var... Ja. Hvis det var et problem. Ja. Kom. Jeg kommer. Jeg driver lige den her gris. Hvorfor dør den ikke?
dæk. Okay. Lad os gå. Lad os. Hvor skal vi gå hen? Okay, nu begynder vi frames at gå nedad. Seriøst? Ja. I don't know why. Lol, prøv at se her, for eksempel. Don't know why. Hvor kommer han? Jeg har fundet ingenting. Ej, du følger ikke med mig. Alexander. Wow, jeg har fundet en grotte. Alexander. Jeg har fundet et dybt hul. Hvor er du? Alexander. Hvor? Jamen, Jeg har der. fundet- Hej.